Ja, han er ramt. Hvor er I gået hen? Vi er gået hen og dø. Alle... All the information. En side, det er det eneste, jeg ved. Der er en lige der. Der var der sgu også en derovre. Skyd Kermit. Der var der sgu også en derovre. The Clutch. Jeg ved jeg ikke, hvor han er. Ah, nej, det er lige meget. What? Окей. Это просто лол. Как такое возможно? Профи, пацаны, просто профи.